En lovkyndig rejste sig. Han ville sætte Jesus på en prøve. Den lovkyndige spurgte: Mester, hvad skal jeg gøre for at få evigt liv? Hvad står der i Moseloven? Hvad læser du i den? Der står, at du skal elske Gud af hele dit hjerte, styrke, sind og sjæl. At du skal elske din næste som dig selv. Det er rigtigt. Gør du det, skal du leve. Men hvem er så min næste? Jesus svarede og gav et eksempel på det. En mand er på vej fra Jerusalem til Jericho. På turen bliver han overfaldt af en anden mand. Han slår og sparker ham og efterlader ham så halvdød i vejkanten. Jesus fortsætter historien. Tilfældigvis kommer der så en præst forbi den samme vej. Han ser på manden, men bevæger sig bare videre. Senere kom der så også en levit forbi, men han bevægede sig også bare videre. Men så kom der en samaritaner, som var på rejse. Samaritaneren så den halvdøde mand og fik medlidenhed med ham. Samaritaneren bevægede sig hen til manden og hjalp ham. Samaritaneren hjalp manden op på sin knallert og kørte ham et trygt og sikkert sted hen. Samaritaneren gav manden mad og fandt et job til ham. Hvem af de tre synes du var den næste på manden, som blev overfaldt af røverne? Ham som viste barmhjertighed. Gå hjem, og så gør det samme til dine næste.